Vi kører bare. Okay. Så her kommer der en video, som handler om berimbau. Sådan helt grundlæggende ting omkring berimbau. Det er jo det instrument, som bestemmer i capoeira-rodaen. Det her lange instrument. Vi har en stor pind, som hedder verga. Så har vi calabassen. Arame. Det er den streng, vi tager fra et bildæk. Så har vi en mønt, moeda. Det kan også være en sten. Nogle synes, det giver en bedre lyd med en sten. Så har vi en caxixi. Det er den her. Den har nogle tørrede bønner inde i, så den kan lave rigtig meget lyd. Og så har vi pinden, vi slår med. Det hedder en paqueta. Og på den måde, så kan vi lave nogle forskellige lyde. Der er kun 3 forskellige lyde, men vi har over 20 rytmer. Hvis man ser på calabassen, så er den rund, og så har den et hul, som gør, at lyden bliver forstærket. Det, der er skåret ud her, det passer næsten med det stykke her, som sidder for enden af caxixien. Men lyden bliver stærkere, lidt ligesom i en guitar. Der har man også det her hul, som man har som en resonanskasse. Så når vi spiller, så kan vi starte med at have den rytme, som bare lyder. Faktisk kan man godt nøjes med at holde sådan her, uden mønten. Jeg ved, der er nogle af børnene, som har en børneberimbau, og nøjes med at holde sådan her, og så spiller. Støtter den på maven. Måske støtter den også på hovedet. Vi plejer at lave lyden, når vi øver det, så plejer vi at lave lyden sådan her. Ding dong dong, ding dong dong. Og det er fordi, at mønten har de her 3 lyde. Det er lyden, når mønten kun er løst på strengen. Hvis den er meget løs, kan vi se, at den hopper. Man må gerne holde den sådan, så at den kun hopper lidt. Så har vi ding. Det er, når vi trykker mønten sådan rigtig langt ind på strengen. Og når vi tager den væk, så siger den dong. Så vi har ding, dong, dong, ding, dong. Og når man har styrken og balancen i sin hånd her, så tager man den ud, når man siger dong. Det kræver lidt at holde balancen på den her måde, så man kan sagtens bare starte med at have den på maven hele tiden. Og så have rytmen. Det lyder også rigtig fint. Jeg har højre hånden, så jeg holder caxixien og paquetaen i højre hånd, så er det venstre, der skal bære berimbauen. Nu spiller jeg grundrytmen. Spiller den lidt langsommere, så I kan prøve at spille med.